lige beviser, så vi kan se, at vi har været herude og fjat. Det er en stor fin mål, ligger der. Hvad? Ja. Jeg har sgu et for mig. Så altså lige her. Så det er ude i fanget til lige til. Ja. Kunne den sådan set egentlig kunne komme af med vand? Nej, men det er ved at sprøjte, så skal det bare det ud og overløbe det. Det ligger perfekt. Det er sgu da en fætter, der ligger der. Ja. Babyen er smuttet. Det er det,